Så er der madpakke. Ja. Kom med, inden det bliver koldt. Ja, kom med, kom med. Og Inge, jeg respekterer fuldstændig dit valg om at være veganer. Ikke? Jo. Nej. Jo. Grøntsagsspiser. Kaninknæsker. Og det har jeg simpelthen, jeg har lavet en lille spidskåls carpaccio med blomskimmelost creme med rødløg på, og så har jeg lavet til dig og mig en lille rigtig carpaccio med blomskimmelost creme. Vi skal have noget kød. Det er fandme lækkert. Ja. Og hvis der ikke var noget grøntsager, Inge, så er det radiser med blåskimmelost creme. Ja. Ej, det skal jeg kraftedeme ikke. Jeg skal ikke have skimmelsvamp. Ej, det var lavet selv, mor. Det er altså ikke skimmelsvamp. Nej. Jeg vil ikke have skimmelsvamp. Skimmelost. Det kan æde selv, mor. Nå. Okay. Så spiser jeg det bare selv. Åh, for helvede. Jeg har skimmelost. Nå. Hvordan smager det her? Fucking spidskål. Ad. Skimmelost.